Det her er Snestorm, og det er en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 13. december i dag. Maja havde ikke ligget så blødt, i hun vidste ikke, hvor lang tid. Reitjens seng var fuld af visne blade og fjer, og strakte sig fra den ene kolde stenvæg til den anden i det lille kammer, han kaldte sit værelse. Det eneste, der holdt bladene og fjerne tilbage, så de ikke faldt ud, var en lav trævæg, der gik fra den ene væg til den anden. Maja havde sovet dybt og drømmeløst. Hun kunne sagtens have sovet noget mere, men noget larmede. Imens Maja vågnede, prøvede hun at placere lyden. Noget gøde. Lopis! Maja slog øjnene op, og kunne ikke se andet end ravgule øjne og hvidt. Tungen hang ud af munden, og det første, han gjorde, var at slikke hele Majas ansigt. Hun grinede og skubbede ham væk. Lad mig lige komme op, sagde hun smilende, og satte sig op. Lopis travede rundt om hende og skubbede blidt til hende med snuden. Maja så på ham med hovedet på skrå. Ved siden af hende stak et ben op af dunene og bladene, hvor resten af kroppen forsvandt ned i dem. Reitjen måtte ligge dernede et sted. Lopis knurrede, og Maja vendte sig mod ham om igen. Han gøede højt, og hun rynkede øjenbrynene. Hvad var der galt med ham? Lopis, spurgte hun bekymret. Han snærrede og viste tænder. Pludselig, uden varsel, blev han fat i hendes nederdel og hiv til. Maja gav et forskrækket skrig fra sig, og Reitjen satte sig op med et sæt. Han så søvnig på hende, men så fik han øje på Lopis. Han spærrede øjnene op og skyndte sig hen til Lopis snude. Så mistede han modet og stirrede skræmt på Lopis store tænder. Gør du noget? Udbrød Maja skingert, og det gav et sæt i Reitjen, der i ren refleks gav Lopis et slag på snuden. Hunden sprang væk med et klynk, og Reitjen så bekymret på hende. Er du okay? Spurgte han, og Maja nikkede. Hendes nederdel var revet i en flænge, helt op til knæet. Hun kastede et bekymret blik på Lopis, der vandrede frem og tilbage for enden af sengen. Tænderne var blottet, og en snæren kom uafbrudt fra ham. Maja gik langsomt hen til ham. Er der noget, du vil fortælle os? Viskede Maja og ægede ham over nakken. Hunden rystede hovedet op og ned, som om den nikkede. Så rev den sig løs og løb ud af rummet. Maja sprang op og tumlede efter den. Den løb igennem køkkenet, igennem den lille stue med de høje reoler og hen til trappen, de var gået nedad dagen før. Trappen fortsatte nedad, og det var den vej, Lopis løb. Maja lagde mærke til, at Reitjen var bag hende. Hun sprang ned ad trappen og tumlede lige ind i Lopis. For tumlet så hun så om. De stod i en slags kælder, hvor trappen stoppede. Væggene var bare og sten. Der var så mørkt, at Maja næsten ikke kunne se noget. Men hun anede dog en dør foran sig. Hun kunne høre en underlig undertone, en masse meget lav larm. Så lagde hun mærke til, hvad det var. Det var en knidren og snæren, brølen og skrabben, alt sammen blandet sammen i en stor pærevælling. Maja nærmede sig langsomt døren og tog fat i det knortede håndtag. Døren bandt, og hun måtte bruge hele sin kraft, men så åbnede den også. Hun stod som stivnet og så fortryllet på synet. Selve rummet var ikke noget syn i sig selv. På gulvet lå der et tyndt tæppe, og væggene var malet i en underlig grøn farve, der gav hende hovedpine. Men det var det i rummet, der var specielt. Overalt var der dyr. Fugle, egern, ræve og mange flere var i alverdens slåskampe. Reitjen masede sig forbi hende, og løb hen til en rev, der havde fået fat i en fugl. Nej, du gør ikke. Jeg har sat noget til dig. Derovre, udbrød han bredt. Vred fuglen ud af dens greb og pegede over hjørnet, hvor en skål ganske rigtigt stod med mad i. Reven snærrede af ham, men luntede væk uden at gøre ham noget. Fuglen hakkede hans hænder, fløj hastigt væk, da han gav skyld. Maja nærmede sig forsigtigt og så bekymret på hans blødende hænder. Han så på dem. Det gør ikke noget, sagde han og tog nogle små bandager op i lommen. Lopis lundede rundt, men begyndte heldigvis ikke at spise nogen af dyrene. Hvor kommer de alle sammen fra? Spurgte hun. Du har gået rundt i skoven, ikke sandt? Har lagt mærke til, hvor stille der er, sagde han stille. Men Maja rystede på hovedet. Snestormen havde larmet så meget, at hun ikke havde hørt noget som helst. Reitjen så det forskrækket over hendes ansigtsudtryk. Slet ikke? Jamen, nå, afbrød han sig selv. Snestormene, ja, selvfølgelig. Så uden snestormene, Maja nikkede. Det er fordi, at det ikke kun os skovånder, der er taget skade af manglen på en vinterhjælper. Trækfuglene kan ikke tage på træk. Resten kan ikke huske, hvordan de overlever vinteren. Egerne kan ikke huske, hvor deres vinterforråd er, og grævlingerne kan ikke gå i hi. Tårerne væltede op i Reitjens øjne ved tanken.
så jeg har samlet så mange af dem her som muligt. Det er derfor, jeg ikke kan bo hos dronningen. Hvem skulle så tage sig af dem? Han henvendte sig mere til sig selv end til Maja. Hun nikkede bare på de rigtige tidspunkter. Da han stoppede med at snakke, gik hun på opdagelse i rummet. Lopi stod over i det ene hjørne og snusede til gulvet. Maja så på ham med rynket pande og ægede ham over ryggen. Hvad er der med dig, mumlede hun. Hvis det ikke var dyrene, Lopis ville vise hende, hvad var det så? Han skrabede med poten mod gulvet og klynkede. Maja satte sig på huk og gled hånden langsomt over gulvet. Det mørre tæppe skjulte forhøjningen godt, men ikke godt nok. I et ryg var tæppet væk og afslørede en lem. Rajin, prøv lige at se her. Kort tid efter var de på vej ned ad en snoet trappe, hugget ud i klippen. De gik i ualmindelige tider, og da Maja havde mistet antallet af trappetrin, hørte de noget. En puslen. Maja signalerede tilbage til Rajin, der stivnede og så skræmt på hende. De listede lidt længere ned, og Maja holdt godt fast i Lopis nakkepels. Pludselig snærrede han, rev sig løb og løb afsted ned ad de sidste trin. Maja nåede lige at råbe, før en anden skreg. Et dumt bump genlød op ad trappen, og Maja listede forsigtigt ned. Rummet var kun lige præcis stort nok til, at Lopis kunne stå helt strakt ud. Det vil sige cirka 3 af Majas store skridt. Lopis knurrede og stod oven på et eller andet. Maja fik et chok, da hun kom hen til skikkelsen. Hun gispede. Halion? Det var så 13. december. Du kan læse flere historier inde på marta.skov.dk.